Vi skal se på, hvad et omdrejningslegeme er for noget, og hvordan vi finder rumfanget af sådan et omdrejningslegeme. Så hvis vi lige starter med at tegne et koordinatsystem. Her har vi x-aksen og y-aksen. Så kan man forestille sig, at vi har grafen for en eller anden funktion f. Det kan være, at den går sådan her. Så det er grafen for f, og den går her fra a og til b. Ved et omdrejningslegeme af grafen for f her, der forstår vi, at vi tager grafen eller området her og drejer det en tur omkring x-aksen. Så vil vi få her, så kan vi tegne her, så får vi sådan en graf hernede. Noget lignende det der. Sådan at vi snurrer den en tur omkring x-aksen. Så kan vi markere det på den her måde, at den bliver ligesom drejet omkring x-aksen. Så får vi altså sådan en rummelig figur her, og den kalder vi for et omdrejningslegeme. Vi kan lige prøve at se her, hvis vi nu går herover, så tegner vi lige grafen for funktionen 0,25 x i anden plus 1, og det er jo en parabel, hvor grenene vender opad, fordi a er positiv, så den har vi tegnet her. Hvis vi så drejer den en tur omkring x-aksen, så får vi sådan en figur her. Der ser sådan her ud. Vi ser heroppe, der har vi vores graf, og den er så blevet drejet 360 grader rundt omkring x-aksen, så vi får det her område. Og vi er interesseret i at finde en formel for rumfanget herinde. Vi kan se, hvis vi lige tager og skærer en lille skive ud her, så er det sådan en cirkelskive. Vi kan prøve at bevæge den lidt hen. Se forskellige steder der, at det er en lille cirkelskive, hvis vi skærer sådan et stykke her ud. Og vi kan se det endnu tydeligere, hvis vi gør sådan her, for så får vi simpelthen tegnet cirkelskiven. Hvis vi skifter lidt her, der kan vi se, nu bliver cirkelskiven lille her, og den bliver større her. Og man kan spørge, hvad er egentlig arealet af den her cirkelskive? Ja, det er jo en cirkel, så formen for areal, det må være pi gange radius i anden. Og radius her, det må jo lige præcis være f af x. Altså hvis vi har vores x-værdi her, den hedder xc her, så må det være f af x, altså y-værdien her, der svarer til radius. Så radius af cirkelskiven, det er egentlig pi gange f af x. Hvis vi lige går herover igen til vores omdrejningslegeme, så kan vi altså sige, at hvis vi tager en lille bitte cirkelskive ud her, et eller andet sted her, sådan her, sådan en cirkelskive her, så radius af den cirkelskive, det må være, hvis vi har x-værdien her, så må det være f af x. Og det vil sige, at arealet af den her cirkelskive, det må være pi gange f af x i anden. Og for hver eneste x, der får vi sådan en lille cirkelskive. Så hvis vi nu summerer alle de her arealer af cirkelskiver, så må vi jo lige præcis få rumfanget. Og det kan vi jo gøre ved at bruge det her integraltegn, summationstegn, det vil sige i grænsen, så må rumfanget, det må blive integralet fra a til b af pi gange f af x i anden dx. Det må simpelthen være rumfanget af det her omdrejningslegeme. Så her har vi udledt en formel til at finde rumfanget af omdrejningslegemet.